Du prøver at fokusere på, hvad der sker op ved tavlen, men det er svært. Du bliver let distraheret, og du oplever måske timerne sådan her, som et overload af indtryk. Spørg, hvis ikke I kan læse det der, der står med håndskrift. Du har svært ved at sidde stille, og dine hænder og fødder er urolige. Du kan ikke fokusere på én opgave ad gangen, og du kommer nemt til at kede dig. Sådan føles ADHD for mange. ADHD står for Attention Deficit Hyperactivity Disorder. Det er den neuropsykiatriske diagnose, som flest børn har. Tal fra ADHD-foreningen viser, at 2-3% af alle skolebørn har det. Hvis du ikke selv er en af dem, så kender du nok en, der har det. For man siger også, at der i gennemsnit er en person i hver klasse, der lider af ADHD. Nogen mener faktisk, at Einstein ville have fået diagnosen, hvis han havde været barn i dag. På den måde ville Einstein have indskrevet sig i en anden interessant statistik. At cirka 7 ud af 10 børn, som får diagnosen, er drenge. Og så er det faktisk heller ikke kun børn, der kan få lidelsen. Også 2% af alle voksne har ADHD. Det er altså en hel del, der er berørt af lidelsen. Men heldigvis er der også rigtig mange, som lærer at leve med de udfordringer, ADHD giver. Nu tænker du måske, at du har ADHD, hvis du har lidt svært ved at koncentrere dig i skolen en gang imellem. Men lad os lige slå en ting fast. Der er stor forskel på at være ufokuseret og så at have ADHD. For hvis du har ADHD, er det en biologisk forstyrrelse i hjernen, der driller din opmærksomhed, din motorik og impulsivitet. Lægerne og psykologerne har svært ved at finde ud af, hvorfor man får ADHD, men de kan se, at det kan være arveligt. Og så kan den også komme, hvis du er født for tidligt og varet for lidt ved fødslen. Både gener og miljø har indflydelse på, om du får ADHD, men det er svært at sige præcis, hvordan lidelsen opstår. Forløbige undersøgelser viser, at ADHD er en forstyrrelse, der kommer fra et område dybt inde i hjernen, og som påvirker mange forskellige områder af hjernen. Blandt andet de her tre. I hjernestammen styres din vågenhed, og den fungerer ikke normalt hos folk med ADHD. Og derfor har mange med ADHD svært ved at holde sig vågne og falde i søvn for den sags skyld. Det andet område er pandelapperne, som nogen kalder hjernens direktør, fordi de styrer dine impulser og evne til at planlægge og have overblik og løse opgaver. Og aktiviteten er lavere i pandelapperne, og derfor har mange svært ved at styre deres temperament og følelser og er impulsive og urolige. I det sidste område, bagerst i hjernen, styres og reguleres hjernens signaler, men også det område har en nedsat funktion. ADHD udtrykker sig forskelligt, og graden af symptomer kan variere meget fra person til person. Nogle kan være uopmærksomme, mens andre er hyperaktive og impulsive. Forskning viser, at alt for lidt piger bliver diagnosticeret med ADHD, fordi de tit ikke er lige så hyperaktive som drengene. Mange piger har nemlig ADD, den stille version af ADHD. Hvis du har ADD, så forstyrrer du ikke undervisningen nær så meget, og det er ikke altid lige let for andre at se, at du faktisk har svært ved at koncentrere dig. Uanset om du har ADD eller ADHD, så er der hjælp at hente. Afhængigt af dine symptomer og i hvor høj grad du er påvirket af lidelsen, så kan du både få tilbudt medicin og pædagogisk behandling. Men du kommer også langt med hjælp fra dine venner og din familie. Så hvis du kender en med ADHD, kan du også hjælpe ham eller hende ved at sætte dig godt ind i, hvad ADHD går ud på. Mange med ADHD oplever nemlig, at de føler sig anderledes og misforstået. Og det kan hjælpe rigtig meget, hvis vennerne viser hensyn og forstår, hvorfor man for eksempel kan virke lidt hyperaktiv, impulsiv eller ukoncentreret. Hvis du selv har ADHD, er det først og fremmest vigtigt, at du prøver at acceptere din situation, hvor svært den kan være. Og hvis du taler med dine venner om det og øver dig i ikke at blive sur på dig selv, så kan det være en stor hjælp. Og uanset hvor kaotisk en skoledag måtte føles, så husk på, at du hverken er dum eller langsom til at lære. Det er altså bare ADHD'en, der driller lidt. Her til sidst vil jeg bare sige tak til jer, der foreslog, at vi skulle lave en video om ADHD. I må endelig blive ved med at komme med jeres gode idéer, og husk at subscribe til kanalen, hvis I ikke vil gå glip af vores videoer fremover.